Henrik, hvordan er regnskabet med CO2'en, når man laver biogas? Jamen, ved biogas, der er der faktisk en ekstra CO2-fordel i forhold til andre biomasseudnyttelser, fordi at når vi ser på husdyrgødning, udover at vi erstatter noget fossilt brændstof med vores biogas, så henter vi også en metanudledning fra vores gyllelager. Fordi hvis vi ikke laver biogas af vores gylle, så vil en stor del af den biogas, vi samler op, blive dannet ude i gyllelageren, og da metan er en meget kraftig drivhuseffekt, så får vi faktisk næsten en dobbelt så stor CO2-effekt ved at lave biogas i forhold til det fossile energi, vi erstatter.